fjernet den. Nu er den været der siden 67, men den gamle er super. Jamen, den er fin. Ja. Lige om lidt tager den rigtig. Den må overhovedet ikke blive spurgt hele året. Nej. I får bare den vildeste udsigt nu. Ja, så bliver der bygget højhus. Ja, jo, der gør Jesper, det har de sagt. Helt sikkert. Byplanerne, de vil lave huse over det hele, også hernede foran i alle haveforeningerne. Ja, det tror jeg på. Hvad? Nej, så det tror du ikke på. Det sker. Du vælter den sgu. Thomas, nu er der ikke nogen udsigt mere. Nej, vores tårn er væk. Nederen.